Kom du. Ja, okay. Der er ikke andre huller der. Der er ikke andre huller der. Der er meget mere hul, skal hul. Du vil godt, den stadig kører ned i din lomme. Det er der. Nej. Ja. Lord, kom med. Hallo? Ja, prøv nu, men jeg skal prøve. Eller jeg er optaget. Nej, jeg lyder ikke. Jeg skal noget mere. Læs optaget. Nej, jeg skal noget. Nu har jeg en til. Hvad var det i dag, siger du? Ja, så tror jeg, det er godt. Jeg tror, det er fint. Er der slået dig til derhen? Ja, faktisk. Det er sgu da. Kan man høre, at det er meget anderledes? Ja. Det er ikke anderledes end mig før. Jo. Det er lidt sjovt meget. Okay, prøv at. Nå, der er bedre. Kæft, han ikke også. Prøv nu at tænke på det sidste. Kom nu det sidste. Nej. Ron, det er det sidste. Kom nu, så er det sidste. Du det hele, tag det hele. Lad for det.